a very strange enchanted boy. Ja, vi er aldrig gået på kompromis med forudsætningerne for en god investering. Det er jo den der etik, at man står ved det, man laver. Der er hæderlighed. Godt købmandskab. I de år, vi har levet siden 1989, har vi holdt målsætningen. Det lykkedes. Det, der gjorde, at jeg havde tillid til Hansen & Nødrup, det var, at jeg vidste, at der var folk, der stod bag, som både var tillidsvækkende og havde indsigt. Min overordnede holdning til investering er, at det grundlæggende altid er investor, der skal tage beslutningen. Et skrækscenarium vil jo selvfølgelig være, hvis virksomhedens politik ikke blev efterlevet. Det, der gjorde, hvis Ruppe var forretningsset oprindeligt, det var jo, at vi vidste, at Niels Jørgen stod for moralsk og etisk. At vi har jo set ham også i banksammenhænge, hvor han ikke bare tager regningen af på kunderne. Det, der er helt afgørende for mig, det er, at Hansen & Nødrup, også i de projekter, der går mindre godt, altid har stået op for deres investorer. Jeg har flere gange oplevet, at Hansen & Nødrup tager ansvar for mine investeringer, som om det var deres egen. Den tætte opfølgning, vi har på projekterne, det gør, at investorerne til enhver tid kan kontakte os og få information omkring forløb og status på projektet. Der er ikke nogen, der kan se forskel på det på projekterne umiddelbart, når man bliver præsenteret for det glitte papir. Der er det hele et spørgsmål om forudsætninger. Som investor så kan man jo vælge at være mere eller mindre aktiv i projekterne, og mange af os har jo så stor tillid til Hansen & Nødrup, at vi er faktisk meget passive. Men dermed ikke sagt, at man ikke har mulighed for at få større indsigt i de enkelte projekter. Og jeg er altid blevet mødt med åbenhed og hjælpsomhed, hvis jeg har nogle spørgsmål. De projekter, vi udbyder, indeholder altid en meget stor grad af åbenhed. Vi prøver at lægge alt frem for investorerne, så de kan træffe deres beslutning på et godt og et solidt grundlag. Nu har jeg den holdning, at jeg spørger Niels Jørgen, om det er et godt projekt, og hvis han synes, det er et godt projekt, så køber det. Altså, jeg kan ikke begynde at analysere dem i den dybde. Når de har været igennem, har tykket det igennem, så kan vi andre jo slet ikke. Vi har ingen chance for at komme bare ned under det første spadestik. Mit tillidsforhold til Hansen & Nødrup er helt i top. Jeg har det på den måde, at jeg stoler så meget på dem, at jeg ikke går ud og spørger andre til råds om investeringsprojekterne. Vi optræder altid kun som på den ene side af bordet. Vi vil ikke både være køber og sælger af noget samtidig. Så investorerne altid kan regne med, at vi kun repræsenterer dem og forsøger at gøre det, der er det bedste for dem. Og det er hovedideen i virksomheden. Investor skal derfor også vide, hvad det er, han gør. Og det vil sige, at han skal have overblik over, hvilken risiko han kan løbe i forbindelse med den investering, han vil foretage sig. Som investorrådgiver, der er der også en rolle i forbindelse med udbud af nye projekter. Der er det sådan billedtalt min rolle at tage investoren i hånden og føre ham godt og sikkert igennem hele udbudsfasen og gøre ham tryg ved den investering, han foretager. Vi kan få alle de oplysninger, vi vil have, men altså, det er jo sjældent særlig interessant, for det følger jo budgettet. Vi interesserer os på Fyn ikke så forfærdeligt meget, om vi er de største, eller de tjener mest, eller har den højeste omsætning, eller flest medarbejdere. Vi er nok meget fokuseret på, at det vi laver, det er kvalitet, og at vi har et meget venskabeligt forhold til vores kunder, så vi opfatter nok en af vores kunder som vores venner, og vil søge anerkendelsen hos dem. Man kan ikke agere som investorernes repræsentant, hvis man samtidig blot bøjer sig for udbud og efterspørgselstrendene. Når vi Hansen & Nødrup skal vurdere, hvilke investeringer vi synes, der kunne være fordelagtige for vores kunder at gøre, så interesserer vi os primært for markeder med udsigt til økonomisk vækst, f.eks. Baltikum eller Polen,
eller markeder, som har konjunkturmæssig nedgang, som eksempelvis Tyskland. Og der kan nok også være andre steder på jorden, hvor man kan gøre nogle ganske fornuftige investeringer. Det kræver hele tiden, at man nogle år forinden går i gang med at undersøge markederne og forsøge at gennemføre nogle handler. Der skal nogle lærepenge til, før man kan det. Vi er altid ude og besigtige hver ejendom, inden vi køber. Som investor i et projekt har man en tiendedel af ejendommens indtægter og udgifter. En ejendom skal ligge i et vækstområde. De projekter, vi kigger på, har typisk en lang uopsigelighedsperiode, fordi det giver en stor sikkerhed for de fremtidige lejeindtægter. Når uopsigelsesperioden er udløbet, så vil man typisk tage en forhandling op med lejerne omkring fortsættelse af lejemålet. Og på det tidspunkt kan man så vurdere, om man har størst fordel af at sælge ejendommen til markedsværdi, eller om man vil beholde ejendommen og så få sin andel af det løbende driftsoverskud. For at give vores kunder bedre muligheder for at planlægge deres investeringer, har vi indført et begreb, som vi kalder kunder med VIP-status. Kunder med VIP-status bliver forhåndsgodkendt hos Hansen og Nødtrup. De får mulighed for før andre at gå ind på vores hjemmeside og hente prospekterne, og de kommer til at stå forrest i køen, når anparterne skal fordeles. Man indsender sin selvangivelse og får lavet en profil på, hvad det er, man skal investere i osv., og hvad man kan formå, og hvor man passer ind. Og så går tingene jo hurtigt. Man kan være med på vognen den dag, der er et projekt, der passer. Og det er jo vigtigt, fordi der er mange ombud. Nyhedsbrevet er Hansen og Nødtrups menighedsblad. Det udgives i et oplag på 2500 og læses af ca. 8.000 mennesker. Jamen, nyhedsbrevet udtrykker jo også, at Hansen og Nødtrup er en unik virksomhed. Jeg tror, når folk har læst nyhedsbrevet én gang, jamen, så tror jeg, de fleste vil sige, at de har ikke set noget lignende. Forstået på den måde, at det er et nyhedsbrev, som giver en grundig og valid opdatering på, hvad der foregår sådan, inden for økonomi, aktier og renter osv. Men samtidig er det også et input til den aktuelle politiske debat. Det er jo ikke antallet som sådan, der virker skræmmende. Men sin aktielæserskarne er nok ganske interessant. Der er selvfølgelig ganske almindelige investorer, som måske ikke har nogen politisk indflydelse, men der er uden tvivl også rigtig mange, som er med til at trække tråden rundt omkring. Det er meget subjektivt, og det er ofte nogle klare holdninger, der kommer frem, og ofte på en meget provokerende og drengerøvsagtig måde, som jeg egentlig godt kan lide. En helhjertet repræsentant på kapitalmarkedet, han skal være villig til at gå for lidt, hvis det er konsekvensen af at efterleve sine egne principper. En halvhjertet, det er ham, der gør det, så længe han mener, det er godt for hans forretning, men som dropper princippet den dag, det gør for på økonomien. Livet er ikke kun penge. Det er jo også vigtigt, at man har det godt med det, man går og laver, og at man har glæden ved tilværelsen, naturen og venner og familie, og at man grundlæggende gør sig klart, at man nok ikke bliver så forfærdelig meget gladere af at tjene
væsentligt mere, end man kan nå at bruge.